Så kommer du tilbage til Frederikshavn, og så vinder du. Det må være en god fornemmelse, du står med. Ja, det var rigtig rart i det. At komme op på 7. pladsen, det betyder meget for os. Det vi snakker meget om. Hvorfor er det, Mikkel, den der 7. plads, hvorfor betyder den meget for jer? Jamen altså, det er jo altid bedre at ligge jo højere som muligt. Det højeste som muligt i tabellen, og det giver os nogle muligheder senere på sæsonen, så også for Rødovre, der vinder i går over Herning, så det, dem skal vi også holde bag os. Ja, vi skal holde Rødovre bag, og nu holder I også Frederikshavn bag for en periode. Ja. Mikkel, har det været et samtaleemne hos jer, det der med, at det er så mange år siden, I har vundet heroppe? Nej, det har det ikke. Hvordan ser du kampen i dag? Altså, hvad er lige dit umiddelbare indtryk af det, der er foregået her i aften? Jeg synes, første periode, der kommer vi lidt sløjt ud, og de kommer hårdt ud. Og så anden periode, der synes jeg, vi har alt spillet. Og tredje periode, det bliver lidt mere lige, jamen de er oppe og jagte et mål. Men ja, det gik heldigvis godt til sidst. Altså, Mikkel, jeg sidder og sagt heroppe, at I har så mange chancer i den der anden periode, ja, at I kunne have vundet den 7-0. Det er lige før, det er næsten en katastrofe for jer, at I ikke scorer mere. Ja, det er rigtigt. Vi har godt nok, også mig selv, godt nok mange chancer, men den vil ikke ind, og han stod godt den lange. Mikkel, vi kan også lige prøve at tage et kig på dig. Jeg sidder og sagt heroppe, at du har leveret din bedste sæson i Metalligaen indtil videre. Du spillede jo nogle sæsoner i Frederikshavn, og i et par af sæsonerne fik du overhovedet ikke scoret. Så tager du til Herlev og skal have noget spilletid. Og så tager pokker ved dig, og indtil videre så er du lavet 18 point. Hvad i alverden er der sket med Mikkel Bertelsen? Jeg ved ikke, hvad der er sket. Altså, de går ind i år. Men handler det også, Mikkel, om det der med, at der er nogen, der tror på en, og nu får man pludselig tid? Jo, det er jo klart. Altså, der er forskel på, om man spiller 5 minutter, eller man spiller 15 minutter. Det er jo, så er der selvfølgelig flere chancer. Ja. Hvordan ser du så jeres sæson sådan fremadrettet? Er det noget, der sparker i gang i nogle store forventninger, sådan en sejr i aften? Altså, vi ser selvfølgelig fremad mod de næste kampe, der kommer, og vi tager en kamp ad gangen, men vi vil selvfølgelig gerne længere op i tabellen. Det er jo helt klart. Okay. Mikkel, du skal have tak for sluderen her, og tillykke med sejren. Tak, Jesper.